Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har vi så købt sådan nogle stærke bolsjer her. Sure bolsjer. Og i nogle af de andre videoer, folk har lavet, der spiser de en og flipper helt ud. Ja, så vi tager der bare 3. Vi tager 3, ja. Det er sådan her ud. Så der står, at man skal tage 3, hvis du er en mand, og man skal tage 2, hvis du er en dreng, og så 1, hvis man er en baby. Så lad os komme i gang med det. Vi tager bare 3. Jeg har taget 3. Æble. Hvad er det? Et blåbær. Og en vandmelon. Kan vi sige, det er det? Ja. Vi tager dem alle 3 ind. Jo, du kan bare lige starte med at åbne, men så hælde dem ind bagefter. Så er jeg klar. Er du her? Du skal jo tage 3. Ja, der er 3 her. Og der er 3 nu. Er du klar? Ja, 3, 2. Min tunge brænder. Jeg får sådan nogle sår på tungen. Det er første dag til vand, jeg tager. Jeg føler, jeg skal brække mig. Hvor er det stort? Vandet står lige der. Okay, jeg kan ikke lade være. Hjælper det? Det skyller lidt af. Jeg ved det. Der begynder ikke at være mere pulver på mit. Jeg føler seriøst, at jeg skal brække mig. Og sindssygt, de er stærke. Men vi aftalte jo taberen, det var ham, der tog vand først. Og det var så mig. Så du skal bare lige tage 2 mere, ikke? Jeg har en her med æble. Og limon. Nej, ikke limon. Og limon. Og blåbær. Okay, så tager jeg sgu en med limon. Nej, så har du åbnet den der æble? Ja, så tager blåbær i stedet for. Hvorfor? Fordi den har funktionen. Okay. Må jeg godt sådan... Jeg skal tage dem begge to på samme tid? Begge to på samme tid. Jeg er lige ved at græde, så stærk er de. Men de er ikke stærke, de er sådan meget sure. Okay. Har vi overhovedet glemt at sige det? Jeg kan lige prøve at vise jer coveret. Brain Blaster. Det bliver meget sur. Har du spist dem? Nej, de er lige her. Men de smager godt, når de er færdige. 3. Der er ikke mere. 2. 1. Jeg kan ikke få dem ud. Og du må ikke tage vand her, indtil du har spist dem. Jeg kan ikke få dem ud. Kom. De virker bare. Lige så snart de kommer ind i munden på dig. Det er ikke sådan noget, det lige tager 2 sekunder, det er bare... Hvor meget er der tilbage? Den her. Okay, vi har en helt pakke før. Nu har vi 3 tilbage. Skal vi lige vise det? Hvor er det stærkt. Smil. For helvede. Smil til kameraet. Det begynder at tage af nu. Ja, det er god med dig. Det er kun det der pulver, der er sådan virkelig, virkelig surt. Skal vi bare sige tak for den her video? Jo. Og tak fordi I gør os mere. Jeg håber, I kunne lide. Og så ses vi næste gang. Hej.